Hey, det er Jeffrey her, sidder i Imperial. Som I kan se har jeg fået er accomplished af Jeppe. Den mest kække tv-vært i Danmark overhovedet. Og den kyndige Rikke. Kyndig? Står backstage til Paradise After Dark med Jeffrey og de to dansere, Kenneth og Anders. Der er noget med, at jeg har fundet ud af, at dansegulvet er ekstremt lille. Ja, der er ikke så meget plads, men vi arbejder omkring det. Altså, det er sådan, man skal gøre, når man møder en bump på vejen, så skal man ligesom bare køre langsomt over det. Ikke? Og det er det, vi har gjort her. Nu er vi så rykket ind i studiet, Paradise After Dark studiet. Man kan se, at de er ved at gøre sig klar til de første prøver. Så gør det, så du kan. Det er jo midtvejsfinale, så vi vil gerne gøre en lille smule specielt ud af det. Jeg vil ikke gøre det. Så her kommer Yes, det er jo midtvejsfinale, så der skulle ske noget vildt. Det skal der. Og hvad kan der ellers ske, inden at manden bag årets Paradise Hit, han kommer herind. Sig velkommen til Jeffrey. Det var desværre alt, hvad vi kunne nå her i Paradise After Dark for i aften. Men kig med i næste, for der skal vi nemlig møde den hemmelige gæst, der er på vej til hotellet. Det skal vi i hvert fald, og hvis man ikke kan vente med at se det her, så er det vel ikke, vel? Det er mig, der er min gæst. Det må Tak for musik.